Sushiboksen er produceret i fødevaregodkendt plast, silikone og rustfrit stål af meget høj kvalitet. Det hele tåler maskinvask. Sushiboksen indeholder en specialdesignet form til at lave risboller, så de altid er perfekte og flotte. En oval kniv til udskæring af fisk i den rette facon, så den passer direkte til risbollen. En silikonemåtte til at rulle de runde makiruller. 6 unikke sushi-gafler, der gør det nemt at spise sushi. 3 skåle med låg til henholdsvis soja, wasabi og syltet ingefær. 2 store låg, der også kan bruges til serveringstallerkener. Og en 28-siders kogebog med opskrifter, indkøbslister og trin-for-trin-guide. Hele sushiboksen er pakket i en flot gaveæske på 25 x 25 cm.